Velkommen til min hjemmeside. Det er nok første gang, du ser, der er video på her. Og det bliver ikke sidste gang, håber jeg. Indtil nu har jeg kørt med almindelige, hyggelige sider. Uden alt for meget bevægelse, men forhåbentlig med noget nyt en gang imellem. Der er i hvert fald 163.000, der har kigget på det. Men vi skal være mange flere. Og fra nu af skal jeg prøve noget helt nyt. Der kommer flere og flere videoer. Det er en fantastisk måde at kommunikere på. I vil nok se mig fumle lidt med det en gang imellem, ellers var det jo ikke menneskeligt. Men jeg kan godt fortælle jer, at vi skal have noget dialog i gang. Det kan bruges her på hjemmesiden, det kan bruges på nettet, det kan bruges på alle mulige måder. Det er det, jeg vil til at prøve, og jeg er glad for, at I vil kigge med. Der kommer også noget tilsvarende på min engelske hjemmeside, men det ser jeg til, når det kommer. Indtil videre, så kører vi det på kæmrisk dansk. Velkommen. Og hjertelig velkommen og god fornøjelse.